Kære studenter, først og fremmest et kæmpe stort tillykke med, at I nu er blevet færdige med jeres uddannelse. Og at I ikke alene er blevet studenter, men jo også er blevet svende. Det, at I er gået ind i det her område, som vi har så hårdt brug for dygtige, motiverede, engagerede medarbejdere med hjertet på rette sted, det fortjener ikke alene en stor anerkendelse, men også en stor tak. Det er jo en mærkelig tid, vi befinder os i, og i hvert fald det seneste års tid har jo været studie under nogle vanskelige betingelser. Så det, at I er kommet igennem, og I nu står her, det er en stor sejr, og det fortjener altså et skulderklap. Jeg håber, at I kan blive fejret på trods af alle begrænsningerne og restriktionerne, om ikke andet så digitalt i den her tid. Og de så husker på at blive fejret med et kæmpe gilde på et senere tidspunkt, når betingelserne er til det, fordi det har I altså virkelig fortjent. I har betrådt ny grund som studerende, både med en SOSU-uddannelse og med en studenteruddannelse. Jeg tror på, at den kombination har et kæmpe potentiale, og at I nu kan gå ud og løse nogle af de mange opgaver, der er, uanset hvor I nu finder plads. Der vil være rigtig mange kommuner, som vil være interesseret i at få jer ind og være med til at løse en af de helt store udfordringer, vi har, når vi kigger ind i fremtiden, nemlig det, at vi jo heldigvis bliver mange flere ældre, og at alle ældre har krav på en god og tryg alderdom. Og det kræver altså, at vi kan rekruttere nogle dygtige medarbejdere, som jer. Så jeg er helt sikker på, at I vil være velkomne rigtig mange steder. Endnu en gang et stort tillykke, og jeg håber virkelig, at I kan blive fejret, og at I får en rigtig god dag. Stort tillykke.